Vi laver en channels video sådan. Det kan godt være, det kan godt være, at vi sådan, tager for kort tid, så finder vi lige på flere. Men vi har fundet 5 indtil videre. Ja. Og første, det er Kai. Nå. Lad os starte med den. Nå, nu har vi taget på. I kan ikke se. I kan måske ikke se hans hjerte. I kan ikke se mit, fordi der er lidt mindre på mit. Men prøv lige. Men jeg er en kriger. Kom så. Ja, tag lidt mere på. Nej, det er fint. Sådan der. Nu er det lige meget på. Så er klar. Jeg ved ikke, om I kan se mit, men det ligger i sådan en tynd dag, men der er omkring lige meget på. Ja, I kan godt se. 3, 2, 1. Now that's fucked up. Okay, kom nu, bliv her. Ja, det er fandme ulækkert, mand. Og så en stærk. Vi skal lige om lidt, når vi tager kanel. Nå, nu har vi så taget kanel. Det ser lækkert ud. Og jeg hader kanel, for det er det der bare kommer ud over det hele. Nå, 3, 2, ej, der er den der. What do you mean? Nå, det var også smagt lækkert, det der. Jeg fik noget på foden, jeg gjorde, der hvor jeg spillede det ud. Jeg skal nok lige. Nå, vi er lige i gang med at fejre, at komme ned på gulvet. Woo! Fordi vi spillede det ud sådan der. For fuck's sake, det var klapt. Få lige over og hente den der, man kan tage det op med. Sådan. Derovre. Når vi er tilbage lige om lidt, og så er det tabasco. Jeg er begyndt at filme. Min ven er lige ude og hente nogle isterninger, fordi at sidste gang vi spiste chili, der hjalp det med noget is. Så lige ude og hente isterninger. Jeg har også lige 3 her. Og så har vi noget tabasco. Vi har taget sådan 6 dråber på eller sådan noget. Og det lugter bare af helvedes til. Kommer du snart? Jeg kan sgu ikke få fuld. Men forældre. Jeg tager 1. What the fuck? Nå, that's the what the. Nå. Jeg har proppet en i min vand. Nå. Tabasco, here we come. Jeg holder en af dem heroppe. 3, 2, 1. At this moment he knew he fucked up. Surprise. Det er ikke specielt stærkt, men det smager fucking klamt. Jeg gør det her for views.
Hej. Klokken 5. Ja, okay, det er fint. Hej, hej. Jeg har lige taget 3 dråber mere, men jeg tager altså isterningen ind inden. Fordi, det var for klamt. Ej, jeg gider det ikke. Gør det for mus. Jeg skal nok tage den næste tur, så. Nej, det skal jeg ikke. Prøv at slikke på dine læber. Så var vi videre til næste challenge. Vi går videre til næste. Vi begynder på 4. channel nu, og det er Kære Holber channel, kan man sige. Og nu må vi bare lige efter chili challenge. Skynd mig. Så 2, 1. Det smager bare pisse hamrende godt. Næste gang kommer den klammeste. Ja, det kan godt være, I tænker, chili, eller I siger godt. Men ej, for sake. Nå, men den klamste, den kommer nu her. Nå, ses ved næste. Og det tager jeg 2 af. Vi har så lige hældt op det, vi skulle have, og det er soja. Det er fucking klamt. Ja, men vi har noget soja her. Og Oscar har også noget på en ski, så. Pille. Ej, jeg går altså lige åbne døren. Ja, jeg hælder lige et glas vand, og jeg skal lige være klar. For jeg skal have 2. Jeg går ud og åbne døren, fordi jeg skal ud med det samme. Ja, okay. Jeg er klar. For lige kan du blive. 3, 2, 1. That's how you know you fucked up. Christian smelter helt roligt. Jeg gik ikke ud og spyttede. Jeg spyttede i mit fucking glas. Jeg skal have en mere. Du kan ikke gøre det, hvis du kan. Skal vi lige hælde noget for mig med? Bare lige fordi at... Bangler. Danny. Så, anden gang. Fordi jeg tog chili 2 gange. Luk den her ud, hvis du skulle spytte. Du spyttede det ikke lige ud, vel? Hvor spyttede det? Hvor spyttede det lige ud? Det var vist alt for os i dag, fordi jeg tror, der er nok den der chili eller sådan noget. Den tog 3 minutter, fordi at Ja. det var lidt fucked. Men i hvert fald, så husk at Like kommentere og og subscribe. ja, og så